Det allerbedste ved at flytte til Bedsted for os har været, at vi har alt det i byen, som vi har brug for som børnefamilie. Grunden til, at vi flyttede til Thy, var jo i første omgang, at jeg blev tilbudt et job på Skyrum Idrætsefterskole. Og det må man sige, det var sådan set mit drømmejob. Så der var ikke så meget betænkningstid. Vi tog bare afsted. Og det har også vist sig, at det var en rigtig god idé, og jeg har fået rigtig mange gode kolleger på Skyrum Idrætsefterskole. Mange jævnaldrende, og også mange, som deler mine interesser for idræt. Jamen for mig, der foregik det sådan, da jeg skulle søge job, at jeg var jo medrejsende ægtefælle. Så jeg kontaktede Thy Erhvervsforum, Thy Erhvervsrådet hed det dengang, og så sendte de faktisk mit CV rundt til de virksomheder, som de havde på deres liste. Og det betød faktisk, at jeg blev tilbudt 3 job op, hvor jeg var til samtale på 3 job på samme dag. Det var faktisk lidt vildt, og jeg blev også tilbudt alle 3 job. Så det var ikke svært for mig at finde job herude. Vi bruger vores fritid hernede i Bedstedhallen. Det er vores andet hjem. Vores børn spiller i klubben, og vi spiller selv begge to i klubben. Og det bruger vi meget tid på. Det er noget af det, vi har prioriteret. Det tror vi sådan set ikke ret mange andre byer kunne tilbyde os, at vi begge to stadigvæk kunne dyrke vores fritidspassion som er volleyball på højt niveau, samtidig med, at vi er børnefamilie. Det har jo selvfølgelig givet en kæmpe gruppe mennesker, vi kender og har noget sammen med hernede. Så det har været rigtig nemt at komme ind i det fællesskab og lære en masse mennesker at kende. Jamen, som tilflytter i byen, der synes jeg, at vi er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Jeg havde jo en tilknytning til byen i forvejen, så jeg kendte rigtig mange, men også rigtig mange, jeg ikke kendte selvfølgelig, fordi det var dog 10 år siden, jeg havde boet i byen sidst. Men vi bliver altid taget godt imod, især når vi kommer hernede i hallen. Der er altid nogen klar til at lege med vores børn og hjælpe os, når det lige brænder på. Og det kan det jo godt komme til, når vi begge to skal spille. Men vi føler os rigtig, rigtig godt taget imod, både i byen og især hernede i hallen, hvor vi er rigtig meget.